Hej og velkommen til noget fluebinding. Fluen jeg skal lave nu her, det er en flue, som Loke Emil han har inspireret mig til. Han har selv fået inspirationen delvist fra Skyggen, og vi skrev lidt om, hvad fanden skulle man snart kalde den flue der, fordi Skyggen, der var jo alt muligt andet på. Der var både ribber og antronjern, og jeg skal give der skal han kan også kalde den Skyggen af Skyggen, men jeg har valgt at døbe fluen Ultra Shrimp. Og grunden til, at den hedder Ultra Shrimp, det er udelukkende fordi, at det lille Angel her, som jeg blander i min sæluld, den hedder Ultraviolet Angel her hedder den. Sådan en ret fed farve faktisk. Jeg har sat en krog i stikket, og det er en F314 i størrelse 6. Og det første jeg skal lave på den her krog her, jeg skal lave et hugpunkt. Og det hugpunkt, det bliver lavet af den der tråd, som jeg bruger rigtig meget, som egentlig er lidt en flossilke, som hedder UVR-tråd, og den er i den farve, der hedder Hot Orange. Som man kan se på de fluer, jeg viste her, så er de med orange øjne, og det skulle jeg egentlig også have haft, men jeg havde ikke flere. De to første prototyper, de gik med at lave de to der, så den her flue, den bliver altså med lysegrøn eller chartreuse-farvede øjne. Det passer egentlig også meget godt til fluen, kan man sige. Det er jo et hugpunkt i sig selv, de der fluorescerende øjne. Men hugpunktet her, som jeg er ved at binde ind her, det er også ekstremt fluorescerende. Nu har jeg ikke lige en UV-lygte, jeg har lys på den med, men man ved det, når man ser det, vil jeg sige. For jer, der kender tråden, så ved jeg også godt, at den er ekstremt fluorescerende. Og det er en tråd, jeg bruger til rigtig mange ting. Det er jo egentlig en floss silke, fordi bare du trækker en lille smule i den, så knækker den med det samme. Så det er ikke en bindetråd, men den hedder en thread. Men jeg tager det lidt som en floss silke faktisk. Og man kan faktisk se her, når jeg skal lave den knude her, det er en masse små fine tråde, og den klumper nemt, og når man skal lave en knude, så er det ikke altid, det lige går, som præsten prædiker, og upti, så knækker den, og der trak jeg faktisk ikke specielt meget i den. Jeg klipper lige den overskydende snip der, og så får det lige en gang lak forneden. Man kan også give det noget sekundlim, eller man kan give det noget UV-lim, eller et eller andet. Det er egentlig bare for at holde på den tråd der, så de små havørretønder, de ikke knæver det fuldstændig i stykker. Men det skal de nok få gjort på et tidspunkt af livet. Men så sætter man en ny flue på. Hvad er det heller ikke? Som andre fluer, de fleste af dem jeg fisker med, så kan jeg godt lide min flue, den er belastet. Og jeg sætter igen noget der, som jeg bruger en del af. Noget selvklæbende tynd pladebly. Det er jo en kvart millimeter tykt, vil jeg tro. Det er ultra blødt og ultra nemt at arbejde med. Specielt til mine ferskvandsfluer. Men den får noget tråd også. Og den tråd, jeg bruger her, det er en hvid GSP-tråd i tykkelsen 30D. Det svarer vel til sådan noget 18,0 eller sådan noget cirka. Man kan også binde med en anden tråd, men nu er jeg jo
rigtig glad for GSP-tråd, som de fleste nok ved, så det var mit valg af der engang. Og 30D'eren, den er så perfekt, fordi man kan lave så små indbindinger, så de faktisk mere eller mindre bliver fuldstændig usynlige. Det vil sige, at man kan egentlig køre sine materialer stort set helt op til kroget og afslutte med at køre faktisk rimelig mange gange rundt og whip finish og alt det der, så stadigvæk have noget, som faktisk ikke kan ses. Så det er jo lidt en fordel ved at arbejde med en så tynd tråd som den her. Kan jeg også binde med en ganske almindelig unitråd, en 8-0 eller et eller andet, eller en 12-0 vil jeg nok vælge. Men for de, som ikke er så erfarne, så vil jeg jo nok vælge en 8-0'er. 6-0'eren, det bliver noget tykt tov at sidde og binde med, synes jeg. Jeg skal have noget dubing på, og det her det er noget, jeg har blandet. Det er sort sæluld, som er blandet med den her ultraviolet Angel her, som egentlig jo ikke er en dubing, men det er så tyndt, og man skal bare trække lidt i det, så knækker det med det samme. Martin Modborg, han bruger den blandt andet også til ulven, til det hugpunkt, og der er bagerst på ulven, den flue, han har fisket med i mange år. Det er den samme type, som jeg bruger her også. Så det er nemt at få fat i. Det næste jeg skal på, jeg skal have monteret nogle øjne på den her flue her. Men lige her, der viser jeg de to typer fjer, man egentlig kan bruge. Loke, han har brugt en furnace-nakke. Det havde jeg ikke. Jeg havde en ganske almindelig natur rooster, men der skulle jeg forholdsvis langt op i nakken, før den faktisk egentlig havde den sorte kerne der. Så jeg gik ud, og så tog jeg en af de mange badgernakker, jeg har liggende i hvid. Dem har jeg nogle stykker af, bare lige, det er kun til at farve, når jeg lige mangler et eller andet. Så jeg valgte at dele den i to. Der var taget en lille smule af den, men jeg valgte at dele den i to. Og farve den ene, den farvede jeg mørkebrun. Den ser lidt lysere ud på billedet, det ved jeg godt, men den ene farvede jeg mørkebrun, og den anden den tog jeg lidt mørkebrun, og så blandede jeg dem med noget Fury Brown. Det er så den fjer, jeg bruger her. Det er den er sådan lidt mahogni-farvet, kan man sige. Det er en ret fed farve, jeg faktisk fik blandet der. Om at dresse fluen, så skal den ikke være for hårdt dresset. Det er lidt ligesom en uldsok. Det er less is more, som man siger. Det gør ikke noget, vi har en lille smule mere kraftig at hakke bagerst i fluen. I forhold til, når vi kommer længere frem på fluen. Så her der kan man sige, at det passer med en 4 tørn cirka. Og så tager jeg lige og trækker de fibrene væk fra stammen, så jeg kun laver en indbinding på selve stammen. Det gør også, at man får et pænere resultat, og det er nemmere at binde det fast, kan man sige. Af med stilken, han har sagt, af med den resterende fjerstamme. Og så skal jeg have nogle øjne på. Og man kan se her den sorte kerne på fjeren. Det danner en rigtig god overgang, og jeg vil ikke sige kontrast, fordi det er jo det samme som dubbing, men det giver det har en god indflydelse på den dubbing, man bruger, som jo er sort sæluld med det der lilla i. Og der passer den der sort kerne, den passer bare super godt ind i den dubbing der. Jeg fandt mig et par rejeøjne nede i dåsen her i Chartreuse, Easy Shrimp Ice. De mindste man kan få, hedder det ikke extra small, tror jeg nok, det hedder, eller hvor meget jeg bruger dem sådan set ikke ret meget. Jeg laver min rejeøjne selv, men nu har jeg alligevel nogle liggende, så kan jeg jo lige så godt bruge dem, jeg har jo. Så det binder jeg ind her op af haklet. Og så binder jeg bare en lille smule ned af stilken der, så klipper jeg en der resterende af. Jeg ser ikke nogen grund til, at man skal fylde sin flue med alt det plastik der. Det giver en forkert tapering, synes jeg. Den skal jo være kraftigt bagerst, og så skal den jo tapere ned og blive tyndere og tyndere. Og hvis man forvejen gerne vil have en lidt tynd flue, og du binder på en lille krog, så den stilk der, den betyder faktisk rigtig meget. Det kommer til at fylde alt for meget, fordi der skal meget dubbing til at dække det. Og det er jeg sådan set ikke interesseret i. Der skal lige nogle antenner på den her flue her. Og der tager jeg
noget kobberfarvet flash. Crystal flash i kobber. Og så for mig ser det ud som om, at den ene den blev meget kort, men man kan se på filmen her, den har egentlig bare foldet sig sammen, men det kunne jeg så ikke lige se, da jeg bandt fluen, så jeg må lige en gang tilbage. Og så lige sørge for, at der er nok, så jeg faktisk kan få den længde, som jeg gerne vil have på de følehorn der. Som egentlig også bare er, det bliver jo lidt en form for et hugpunkt også. Det er jo lidt bling bling. Det skinner lidt i vandet, når lyset lige rammer det korrekt. Så, og kobber, det kan de fleste fiske lide, så vi går med den her farve her. Så skal jeg have noget mere dubbing på og begynde at tapere min krop ned mod det midterste hakke. Jeg smører lige en gang voks på min bindetråd, fordi det er jo en syntetisk tråd, og nu ved jeg af erfaring, at sæluld, det kan godt være noget, der kan være lidt træls at putte på en syntetisk tråd, så jeg putter en lille smule voks på, så det betyder, at det binder faktisk bare lidt bedre ind på tråden der. Og så tørner jeg egentlig frem mod midten. Jeg laver lige nogle punktbevægninger først, så jeg egentlig får en god start på at tapere det videre ned. Så er det egentlig bare at fortsætte dernede mod midten. Det passer med, at det er cirka lige på den anden side af stilken, som jeg klipper af. Den kan man også godt bruge som en indikator på, hvor midten er på fluen. Det er egentlig bare at klippe stilken af der, så ved man, hvor det er. Så skal det lige friseres en gang med dubbingbørsten, og erfaring, så ved jeg, at nogle gange så kan man komme til at fange de der følehorn, som mange gange er lavet af flash eller et eller andet, og rammer dem lige og kører en gang, så krøller de fuldstændig sammen. Så et godt tip, det er lige at holde fast i følehorn, hvis man eller andet materiale, man har bagud, når man sidder og kører på tværs af fluen. Det gør ikke så meget, når man kører på langs af fluen, men kører det på tværs af dubbing, så er det en meget god idé lige at holde fast i følehornene, så de ikke ryger med ind i dubbingbørsten. Vi skal til det midterste hakken nu. Det er nummer 2 ud af 3. Som I kan se, så er det en meget lige til go-to flue det her. Der er ikke så mange ben i at binde den flue her. Og så klipper man selvfølgelig lige den der spidse, den skal vi ikke bruge til noget. Væk med den. Og så tager jeg lige og brækker fiberne på den ene side af stammen. Det passer med, at det er den side, som kommer til at vende ind mod krogen, når vi tørner vores fjer. Klipper lige en del af fjeren af. Der er ingen grund til at sidde og arbejde med så stor en fjer, så bliver der nogle store frontbevægelser. Og det er jo en lille flue, det er jo kun en størrelse 6, så det er jo ikke noget, det er jo ikke den største krog at arbejde på. Så tørner jeg hakket 2-3 gange, alt afhængig af hvor dresset man vil have fluen, men i det her tilfælde kan jeg se, at det passer meget godt med de der en 3 omgange cirka. Det blev så til næsten til 4 faktisk, men det kommer selvfølgelig også lidt an på, hvor kraftig fiber der er på den fjer, man bruger. Er fiberne meget kraftige, jamen så skal man have nogle færre tørn. Og er de meget tynde og fine, som for eksempel på en Coq de Leon, også lige på den her nakke, jeg har fået fingre i her, jamen så kan man godt tage en omgang eller 2 mere. Men skifter man den for eksempel ud med hønefjer i stedet for, jamen så bliver man nok nødt til at den side man tørner, som kommer til at vende ind mod skaftet, der må man simpelthen strippe alle fjerne af, eller alle fiberne af hele vejen for indbinding, og så hele vejen ned, så man kun har fiber på den ene side. Og så tørne det stille og roligt dernede af. Så vil man kunne styre mængden af fiber, det vil sige, hvor hårdt fluen den egentlig bliver dresset. Det kan man styre meget bedre på den måde ved at tage fjerne af på den ene side, hvis man selvfølgelig vil at gå med en hønehakkel. Eller hvis man har en meget, meget, meget kraftig hanefjer at bruge, og man ikke har andet. Så tag lige at strippe fiberne af på den ene side af fjeren. Så gør det lidt nemmere ved at dresse fluen og styre mængden af materialer, der kommer på. Det skader aldrig noget at strippe dem på den ene side. Man kan altid lige tage et tørn eller 2 ekstra, for at opnå den fylde, man gerne vil have på fluen. Så skal jeg det sidste hakke på. Så det binder jeg også ind, som de andre har jeg bundet ind i spidsen. Man kan også vælge at binde det ind i, hvis man for eksempel sidder og bruger en sadelfjer for eksempel, der har de her egenskaber, som den fjer har her,
så kan man jo i princippet sagtens binde den ind på binde den ind modsat. Fordi på en sadelfjer, der er fiberne oftest samme længde i stor udstrækning af fjeren faktisk. Så der kan man sagtens gøre det. Man kan også gøre det med den her. Man kan sagtens binde den ind i bunden af fjeren. Altså ikke helt nede i bunden, men en tredjedel nede på spidsen cirka, der kan man godt binde den ind uden problemer. Det bliver fluen ikke for overdresset med. Og igen her, der satser på de der 3-4 omgange også. Og der kan jeg allerede se nu, jeg skal faktisk pille nogle flere fibre af. Så det gør jeg lige. Beklager lige for, at der kom en lille besked, men sådan er det, når folk lige sidder og bestiller fluer, så kommer der beskeder i tide og utide, vil jeg nærmest sige. Det gør jeg ikke noget. Det er bare at bestille løs. Jeg binder hjertens gerne alle de fluer, som jeg har lyst til at fiske med. Det styrer helt selv. Sådan der, så fik jeg bundet, eller tørnet den sidste fjer, så er det bare lige for klippet hakkelstammen af. Og som man kan se, så binder jeg jo med en hvid tråd. Og hvis jeg nu bare fortsætter her, og så afslutter med et flot trådhoved og whip-finish og alt det der, så vil det se fuldstændig åndssvagt ud med den hvide tråd. Så det jeg ofte gør, når jeg binder kun med hvide tråd, jeg bruger ikke andet end hvid tråd. Så har jeg simpelthen bare en tus i den farve, som jeg nu ønsker hovedet det skal have. Og så kører jeg bare lige tusen ned ad bindetråden, og så har jeg egentlig en sort bindetråd. Det kunne være en rød, eller en grøn, eller en blå, eller en gul, eller et eller andet. Det er alt afhængigt af, hvorfor en type flue jeg sidder og binder. Så kører jeg bare lige tusen ned af tråden. Så er den sådan set indfarvet. Og det er vigtigt at man selvfølgelig bruger en permanent vandfast tus til det. Så det ikke begynder at smitte af på de andre fluer, når den ligger nede i æsken og er godt våd. Sådan der. Det var lige en 3-4 af dem. Og så snupper vi lige en 3-4 mere der. Sådan der. Skal vi lige sørge for, at vi fanger alle fiberne også. Sådan der. Så er fluen faktisk færdig. Af med bindetråden. Og så lige forrettet den. Jeg fik lige strammet fluen ordentligt godt fast. Så skal den egentlig bare lige børstes en gang. Og få trukket fibrene godt bagud. Så skal den have en gang lak også. Og så er det ellers bare lige ned i æsken til de andre fluer. Og så er det bare ud på kysten og sætte den på forfanget, og så håbe på, at der er en fisk, der gider at finde interessen i at tygge den her flue her. Men det tror jeg nu godt. Jeg har ikke selv fisket med den før, men jeg kan godt se, at den her flue, den har rigtig meget potentiale. Jeg tror, det kan blive en rigtig god vinterflue, den her. Både på grund af den kontrast, den har, de 3 hakler, og så det der lille violet farve, den har, som jo er minder lidt UV-agtigt, ikke også? Og så selvfølgelig det der lille orange hugpunkt der, jeg har meget stor tiltro til den flue her.